Grønland hedder det. Et land af is og sten. Navnet stammer fra en tid, hvor klimaet var anderledes end nu, nemlig da Erik den Røde i 984 ankom til de sydgrønlandske frodige fjorde fra det barske, golde Nordisland. Siden vandrede eskimoerne ind fra Nordkanada og fordelte sig langs øst- og vestkyst. Og det er deres efterkommere, stærkt opblandede med europæere, der er vore dages grønlændere. Geografisk er Grønland en del af Amerika. I de senere år efter flyvetrafikkens udvikling har det fået en central strategisk beliggenhed. Siden 2. verdenskrig har USA haft baser heroppe. Politisk hører Grønland til Europa. Det har været knyttet først til Norge, siden til Danmark, og ved grundlovsændringen i 1953 blev det en ligeberettiget del af Danmark. Den polare beliggenhed gør, at en stor del af landet om sommeren har evig dag, og om vinteren evig nat. Grønland er over 2 millioner kvadratkilometer, men der bor kun godt 45.000 mennesker. Heraf er ca. 6.000 danske udsendte. Klimaet er en afgørende faktor for landets status i dag, og medvirkende til, at Grønland på mange måder er et uland. Om vinteren er hundeslæden i store områder stadig det eneste samfærdselsmiddel. Det er vanskeligt at opbygge et effektivt kommunikationssystem. Kun i byerne findes der veje, al færdsel mellem byerne må foregå af søvejen eller luftvejen. Men en stor del af året er der for meget is til, at man kan sejle, og ofte vil vejret være for dårligt til, at landets 4 helikoptere kan flyve. Dette er en by på østkysten efter en af de hyppige, frygtede orkaner. Klimaet er en faktor, man må regne alvorligt med. Så alvorligt, at man i disse år må spørge: kan og skal der bo mennesker i Grønland? Har landet naturlige ressourcer nok til at danne grundlag for det velfærdssamfund, grønlænderne er kommet i berøring med, og næppe mere vil undvære? I øjeblikket lever grønlænderen en splittet tilværelse mellem stenalder og pobalder.
For 50 år siden boede det meste af befolkningen spredt og levede af fangst. Der er stadig fangere i Grønland, men atter har klimaet spillet ind. Vandet blev varmere, sælen forsvandt fra de sydlige egne, og med den livsbetingelserne for fangst. Også nordpå er det vanskeligt at bevare fangererhvervet. Den moderne skolegang er ikke tilpasset fangertilværelsen, og børnene bliver fremmede for erhvervet. I mange tilfælde har befolkningen måttet flytte til de byer, der nu ligger langs Grønlands kyst. Den gamle fangerkultur forsvinder og afløses af en europæiseret bytilværelse. Det har været nødvendigt at skabe et nyt erhvervsgrundlag for den hurtigt stigende befolkning. Og samtidig har der fra grønlænderne været et stærkt krav om at få del i den moderne velstand og blive økonomisk ligeberettigede med andre danskere. Dette har ført til en voldsom udbygning af landet baseret på fiskerierhvervet. For at overgangstiden skulle være kortest mulig, for hurtigst muligt at bedre de elendige sociale og sundhedsmæssige forhold og danne et effektivt moderne samfund, er opbygningen foregået i et meget stærkt tempo. Næsten udelukkende med arbejdskraft udefra, sådan at grønlænderen i dag pludselig befinder sig i et samfund, der må forekomme ham fremmed, og som han ikke selv har været med til at opbygge. Samtidig er befolkningen vokset til det dobbelte, over 50% af børn under 15 år. Det gamle sluttede samfund havde børnene som en slags fælleseje. Traditionen fortsættes,
men resulterer nu i, at mange børn flakker om, uden der rigtig er nogen, der tager sig af dem. Det vigtigste erhverv er nu fiskeri, men det er først i de seneste år, man er begyndt at opbygge en havgående fiskerflåde. Den gamle tradition med at drage ud i teltlejre om sommeren og drive fiskeri herfra følges stadig. Her er det amasetter, man fanger, en lille, særdeles velsmagende laksefisk, som findes i mængder ved kysten i juni måned. Fjordfiskeri passede bedst til grønlændernes små både og deres livsmønster, hvor familielivet spiller en stor rolle. Man bryder sig ikke om at være væk mange dage i træk. Det var især torsk, man fiskede, men i de senere år har laks og rejer spillet en stadig større rolle. Vandet er igen blevet koldere, torsken er trukket længere ud, så der skal havgående skibe til at fange dem. Og her ligger så de fremmede fiskeflåder og tager 90% af, hvad der overhovedet fanges af fisk ved Grønland. De fremmede fiskere er også en trussel, fordi de fanger laks med drivgarn, som også opsamler i tusindvis af lomvier og måger. En vigtig bestanddel af hverdagskosten i Grønland. Rovdriften i Grønland mærkes også i andre lande, som har foreslået forbud mod fangst med drivgarn. Det grønlandske landsråd støtter denne tanke, men kommer her i konflikt med Danmark, som er imod et sådan forbud, på grund af de danske fiskere, som med veludstyrede både fanger laks ved Grønland.
Det har i dette tilfælde vist sig at være en uheldig omstændighed, at den danske fiskeriminister også er grønlandsminister. Hvis fiskeriet og den deraf følgende industri slår fejl, er situationen katastrofal i Grønland, da der kun er ringe muligheder for andre erhverv. I øjeblikket kører de dyrt opbyggede fabrikker med kun 30% udnyttelse. Og ikke mange unge grønlændere har lyst til at blive fiskere. Hvad skal du lave, når du er færdig med skolen? Sømand. Sømand? Ja. Nå. Hvad vil det sige? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke? Nej. Skal du være styrmand? En mak. Hvad med fisker? Det lurer. Det ved jeg ikke. Det ved du ikke? Nej. Hvad skal du være, når du er færdig med skolen? Rørlægger. Rørlægger? Hvad skal du være, når du er færdig? Butik. En butik. Hvad med fiskeriet? Det har jeg ikke tænkt på. Hvad skal du lave, når du er færdig med skolen? Kontormand. En gang til. Kontormand. Kontormand. Kunne du tænke dig at komme ud og fiske? Nej. Kunne du tænke dig at komme ud og fiske? Nej. Hvad skal du lave? Jeg skal arbejde i KGH. I KGH's butik. Kontormand. Ikke fiskeri? Nej. Hvorfor ikke? Det er ikke så mange fisk nu. Altså torsk. Der er ikke så mange torsk. Nej. Hvis nu der kom torsk, ville du så være det? Det ved jeg ikke. Det har jeg ikke tænkt på. Kunne du tænke dig at komme på fiskfabrikken? Hvad? Ja. Nej. Hvad siger du? Kunne du tænke dig at komme på fiskfabrikken? Yes. Hvad skal du lave, når du er færdig her? Sygeplejerske. Sygeplejerske. Og hvad skal du være? Jeg skal være i børnehave. I børnehave. Hvad med fiskefabrikken? Nej. Og hvad siger du? Fiskefabrik. Skal du på fiskefabrikken? Ja. Nå. I Sydgrønland har man lidt forhold, som dog næppe kan udvides mere. Og fra Lapland har man indført tamrener. Foreløbig er der dog kun én større renstation i Grønland. Det man mest sætter sin lid til i fremtiden er minedriften. Men selvom man har fundet flere værdifulde mineraler i Grønland, har det hidtil været for kostbart at udvinde dem. Den største mine, kulminen i Rutlisset, lukkes nu, da kullene er blevet for dyre at udvinde. Man håber på et olieeventyr, som det man har oplevet i andre arktiske egne. Og allerede nu begynder diskussionen om, hvem der i givet fald ejer Grønlands undergrund. Den danske stat eller grønlænderen, der bor der. Også husfliden kunne man måske gøre noget mere ud af, men det kan dog næppe blive andet end et støtteerhverv. Derimod synes turisme at være en oplagt mulighed. Man er så småt begyndt at bygge hoteller, og der er i år arrangeret flere turistture til Grønland. Udbuddene skulle være mangfoldige for den, der ønsker vild natur, lakseeventyr i de mange elve, eller bare fred og ro fra en stresset velfærdstilværelse. Der skal mange mennesker til, før her bliver trængsel.
I mellemtiden er man i desperation begyndt at sælge indlandsisen. 5.000 år uforurenet bræis. Whiskyen er også nået til Grønland. De store befolkningskoncentrationer i de 4 store såkaldte åbenvandsbyer på vestkysten skaber arbejdsløshed og andre sociale problemer. Her har man for en gangs skyld prøvet at lade grønlænderne selv løse problemerne ved hjælp af grønlandsk uddannede socialmedhjælpere. Her er det en samtale med en tilflytter fra østkysten. En anden af dem udtaler. De fleste tilpasser sig udmærket. Der er naturligvis et par stykker, der mener, at de skal få det hele gratis. Og der er det, jeg mener, at man har samtidig gjort lidt mere dramatisk, end de var med tilflytterspørgsmålet. Fordi der er jo altid nogen, der misforstår og tror, at vi får både det ene og det andet. For man må ikke tage menneskets evne til at klare sig selv fra den ved at hjælpe den for meget. På andre områder har udviklingen været positiv. Befolkningen er blevet sundere, mere velstillet, mere oplyst. Under tiden taler man om, at det nemmeste og bedste ville være at flytte alle grønlændere til Danmark. Men ønsker de det? Det kommer meget an på, hvem det er. Måske lærerne vel, fordi altså dem, der kan beherske dansk, det vil, men alt det andre, det vil ikke, eller de kan ikke, fordi de ikke kan sprog. Den uddannede del af befolkningen, der vil emigrere. Og når den uddannede del af befolkningen emigrerer, så bliver der en befolkning, hvor den uddannede del er væk. Hvad skal man så gøre? Jeg synes heller ikke, det vil være en god idé, hvis man tilbød grønlænderne om at flytte til Danmark, emigrere til Danmark i stedet for. Fordi det vil jo være det samme, hvis man tager. Vi vil gerne gøre grønlænderne til danskere, ikke? Det er ligesom, man vil gøre 2 folk til 1 folk. Og det synes jeg ikke, at man skal. Fordi realiteten er jo, at vi er 2 folk, ikke? 2 forskellige folk med 2 vidt forskellige sprog og kultur. Grønlandsrådet er det organ, hvor danske og grønlandske politikere mødes og prøver at bedømme blandt andet disse unge menneskers muligheder. Det sekretariat har lige fuldført en langtidsplanlægning for Grønland til 1985. Sekretariatschef Bornemann giver her den danske administrations bedømmelse af situationen i Grønland. De 20 år, der er gået siden reformperioden startede, er den grønlandske befolkning fordoblet, og der lever nu omkring 45.000 mennesker i Grønland. Levestandarden er hævet betydeligt, skolerne er forbedret på alle samfundslivets områder, kan man notere fremgang. Og for så vidt kan man sige, at de tidligere kommissioners målsætninger stort set er blevet opfyldt. Det alvorlige problem er bare fremover, om det grønlandske erhvervsliv kan bære den høje levestandard, der nu er skabt og som fortsat er stigende. Og om erhvervslivet kan skabe beskæftigelse selv med statstilskud for den stærkt voksende befolkning. Udsigterne er ikke alt for gode, fordi fiskeriet har vanskelige kår. Der er klimaforværring i sigte, og det er jo også et spørgsmål om, der er fisk nok til en ubegrænset fiskeri. Endvidere ved vi for lidt endnu om mulighederne med hensyn til mineraldrift og turisme, som er de eneste virkelige iøjnefaldende alternativer. Men der er jo også udsigt til, at den rekordagtige vækst i befolkningen er ved at standse. Familieplanlægning og specielt brugen af spiralen har bevirket, at fødselstallet er stærkt dalende, og vi regner ikke med et nær så stort folketal i 1985, som man gjorde før. Vi regner med, at der vil leve omkring 55.000 mennesker, og med de planer, der foreligger i dag, så skulle der være beskæftigelse til dem alle sammen, i det vi dog forudsætter, at der fortsat sker et statstilskud til Grønland. Det forudsætter dog, at fiskeriet ikke svigter,
og det kan vi jo altså ikke være sikre på. Så hvis der opstår vanskeligheder, så må man nok regne med, at den anden udvej, det er, at en stigende antal mennesker må søge til Danmark og tage ophold hernede, et stigende antal grønlændere, for at udnytte de gode konjunkturer og for arbejde her. En af de målsætninger, som ikke er blevet realiseret de år, der er gået, det er den ønske om at få grønlænderne med på alle områder. Det har været store vanskeligheder. Og derfor er en væsentlig del af planen for de kommende 15 år gå ud på at sikre grønlændernes medleven, om jeg så må sige, på alle niveauer. Og det kan gøres blandt andet ved et udvidet kommunalt selvstyre, ved indførelse af indkomstbeskatning, så befolkningen selv yder noget til opbygningen, ved fortsat forbedring af erhvervsuddannelsen og ved en intensiveret folkeoplysning. Og også kooperationen, andelsbevægelsen, kommer her stærkt ind i billedet. Det diskuteres i øjeblikket meget, om Grønland skal være en integreret del af Danmark eller have en mere selvstændig status. Den danske stat bruger over 0,5 milliard kroner årligt i Grønland, og der bor 6.000 danskere. De får mere i løn end grønlænderne, fordi de betragtes som eksperter, man ikke kan trække til uden ekstra præmie. De sidder på de fedeste forretninger og de største stillinger, og sluger en stor del af de penge, der går til Grønland. I Grønland føler man i høj grad, at det er dem, der bestemmer. Vi fortsætter debatten om læreruddannelse i Grønland. Der er ganske vist 2 grønlændere i det danske Folketing, og der er et landsråd med 15 grønlandske medlemmer valgt fra hele landet. Men landsrådet er kun rådgivende. Det er i det store og hele danskvenligt og for integration, men dem, der sidder der, har ofte dansk status og tilhører en grønlandsk overklasse, som kritiserer stærkt af det unge Grønland. Men jeg synes faktisk, at der er en masse ting, som ikke bliver taget hensyn til i Grønlands udvikling. At der er en hel masse grønlandske interesser, som ikke bliver taget hensyn til. Det er måske ikke så mærkeligt, når man tænker på, at den udvikling, der har været i Grønland, stort set har været planlagt og udført af danskere med dansk opdragelse, dansk opvækst, dansk uddannelse og dansk baggrund i det hele taget. Både dig og de planlæggere, der arbejder med problemerne til daglig. Forsøget på at erstatte udsendte danskere med grønlændere strander især på uddannelsesvanskeligheder, der igen skyldes sproget. Og så kigger vi alle sammen over på tavlen her. Dubia, hvad er det? Kan du snakke lidt højere? Det er en... Hvad har Ole? Ole har en over. Ole sidder i en båd. Ole skal ro. Og nu skal vi synge en sang, og vi skal ud at ro. Ja, det er altså virkelig så ja. Der har i de sidste 100 år ikke været analfabetisme i Grønland, men kun ca. 10% af grønlænderne behersker både grønlandsk og dansk. Sproget er den nødvendige dør til næsten enhver uddannelse. Der findes så godt som ingen faglitteratur på grønlandsk, og kun 200 titler skønlitteratur. Enhver højere uddannelse foregår i Danmark, hvor man finder et stort antal af de unge grønlændere. Arisiak, hvordan ser du som ung grønlænder på situationen i Grønland i dag? Ja, jeg vil først nævne den tekniske udvikling i Grønland. Jeg synes, at det er en stor indsats fra dansk side, at man har opbygget Grønland i så kort tid. Men under denne voldsomme opbygning, teknisk opbygning, så er man jo gået lidt hen over mennesket, grønlænderen. Og når vi ser på udviklingen, så tænker vi jo som grønlændere altid på grønlænderen, hvad som os. Er det noget, der kan rettes på i dag? Man kan i hvert fald prøve at rette op. Og jeg vil gerne i dette forbindelse nævne 2 ting. Det er lønproblemerne, som er nøje forbundet med privatiseringen
som regeringen fører i politik over i dag, og uddannelsen, som er jo aktuelt i dag. Jeg vil lige nævne lønpolitikken. Efter min mening, så skal alle grønlændere være solidariske. Det vil sige, at det skal gå under de grønlandske vilkår. De må have de samme løn som alle andre grønlændere, selvom de er veluddannede og har haft ophold i Danmark. Og på det andet ønsker vi, at udsendstatusen skal omvurderes. Hvad er det at være udsendt? Det er jo et vidt begreb. Nogen vil kalde det for at være ekspert, men vi tvivler på det mange gange. Og så vil vi gerne have en nøjere omvurdering af det hele problematikken. Altså, det at være ekspert er ikke bare at være udsendt fra Danmark? Nej, det er det ikke. At være ekspert, det er at være uundværlig i et land og kan hjælpe til og har nøje kendskab til de muligheder og de forhold, landet kan byde på. Både på selve landet, naturen og ikke mindst befolkningens mentalitet og livsform. Det at være ekspert, det er at have kendskab til mennesket, grønlændere. Og uddannelsen? Og uddannelsen, det er snart 10 år siden, man indførte forsøgsundervisning i Grønland, hvor man startede med dansk i 1. klasse, med den tanke, at så vil grønlænderne opnå meget højere uddannelsesstatus i løbet af få år. Men det viser sig at være resultatløst. For eksempel realeksamensprocenten, når man regner det per årgang, den er ikke steget, den er måske steget 1%. Og det er jo sørgeligt resultat i forhold til de forventninger, man havde dengang. Og det skyldes vel nok, at man starter med et fremmedsprog, som børnene ikke kan forstå, og med en lærer, som ikke kan sætte sig i forbindelse med børnene, ikke kan kommunikere. Og det vil jeg som grønlænder påpege det meget kraftigt og noget væsentligt. Altså man skulle begynde med grønlandsk i stedet for? Man skulle begynde med et sprog, som barnet behersker, og det er jo grønlandsk. Og det må man se i øjnene, og det vil man også gøre hvor som helst i verden, i Danmark, i Tyskland og alle andre steder. Der vil man jo starte begynderundervisningen i barnets eget sprog, således at man kan udvikle barnets fantasi og forestillingsverden på barnets eget sprog. Mener du, det er realistisk at bevare grønlændere i Grønland? Kan der blive ved med at bo mennesker? Jeg vil svare kort og godt ja, det kan blive ved med at bo mennesker. Men kan man tænke sig et moderne samfund i Grønland? Vi har stadigvæk det ønske, og nogen vil kalde det for utopi, at prøve at opbygge et moderne samfund i Grønland. Og der bør man vel nok at bruge utraditionelle veje. Det kan ikke hjælpe noget, at man efteraber de danske normer og danske veje. Det er jo et helt andet land, det må man tænke på, og prøve at finde andre muligheder, som landet selv kan byde på. Der har jo lige været en stor folketingsdebat her i Danmark. Vil den føre til noget nyt? Ja, for det første vil jeg ikke kalde det for stor folketingsdebat, for det er jo kun en brøkdel af folketingsmedlemmerne, der er til stede. Jeg er blandt tilhørende, og jeg er sørgeligt skuffet over den manglende interesse fra Folketingets side. Det bliver vist den dag. Der kom frem mange gode ting. Om det bliver ført ud til livet, det vil jo vise sig, og det står jo og falder sammen med Folketingets interesse for Grønlandssagen. Kan grønlænderne selv gøre noget? Vi kan selv gøre noget, men det kræver jo samarbejde, solidaritet. Og det mangler vi en gang imellem på grund af blandt andet lønsystemet, på grund af at man rejser frem og tilbage som et slags hjemløs væsen mellem Danmark og Grønland. Det giver jo forstyrrelser og vanskeligheder i opbygningen. Hvor vil du helst være?
Jeg vil helst være i Grønland, selvfølgelig. Det har jeg altid forestillet mig. Grønlænderen er optimist. Måske er det derfra, han har den ukuelighed og smittende livsglæde, der vil hjælpe ham til at overvinde også den nye tids vanskeligheder.